De danske soldater i Afghanistan har haft besøg af forsvarsminister Søren Gade og Folketingets formand Thor Petersen. Men det var dog et kvindeligt medlem af kongefamilien, der stjal billedet under besøget. Camp Price i Helmand-provinsen. Under hjelm og skudsikker vest gemmer sig en kronprinsesse. Sydvest, den retning har vi i hovedbyen i Helmand, Lafkagar. Efter velkomsten og sikkerhedsbriefingen. Direkte angreb på lejren, jamen, så bliver I, hvor jeg er henne. Tid til at møde nogle af de danske soldater. Og jeg har faktisk ikke lovet med, at vi måske kunne oversætte dem til, at vi taget i gruppen foran deres køretøjer. En af de mest inspirerende, kunne man sige, er den måde, de har givet udtryk for, at de virkelig føler, som om de er med til at gøre en forskel. Camp Price var blot en af de tre danske lejre, kronprinsessen besøgte på sin 2-dages tur, der i øvrigt sluttede i går. Og så jeg medbringer en særlighed, som der især fra min svigermor, dronningen, og fra min mand, kronprinsen. Sikkerhedsgrunde blev billederne først sendt ud i dag.